Jeg hedder Amina, og jeg har social- og sundhedshjælper uddannelse, og jeg kommer fra Somalia. Jeg kommer til landet, det er 20 år siden, som familiesamfund med min mand. Jeg arbejder i en hjemmepleje i Strandlund i Gentofte Kommune. Ja, det var rigtig koldt i går. Ja, det var det. Ja, det er det også i dag. Er det det? Ja. Jeg har 5 fast klienter om morgenen. Og så nogle af dem, jeg når kommer om morgenen, så giver jeg studstrømper. Eller strømper og sko. Og laver nogle snitter. Og rider seng. Og tager det affaldposer. Fordi menukort ser så godt ud. En gang om ugen, jeg giver bad til hende. Og en gang om ugen, skal købe ind. Og en gang om ugen, jeg skal gå rent hos hende. Nå, jeg lige får kaffe eller te. Kaffe eller te, eller to, hvad hedder den? Det er meget dejligt, når du kommer ud og arbejder. Og så er det dejligt at skal hjælpe dem, der har brug for hjælp. Gør du det? Og ældre mennesker, det synes jeg, er det så dejligt. Så når du har ferie, så kan jeg få mad alligevel? Ja. Den gang jeg kom til Danmark, fordi jeg kan ikke lide, at jeg har været her, når jeg var kommet til Danmark, fordi jeg følte ligesom ensom, fordi jeg har ikke taler nogen sprog, og kun jeg taler min egen sprog, det somaliske sprog. Når jeg har været nogle i halvanden måneder, så starter jeg på sprogskolen 4 timer om dagen, og så resten var jeg derhjemme. Og så bare pludselig, når jeg er hjemme, der var en dag, det min telefon, der ringer. Og så tager jeg telefon, og så der var det min kursuslærer. Og så siger han til mig, ved du hvad, Amina, skal du have et job? Fordi vi har lavet sjov hinanden med mine klassekammerater og lærer noget. Og jeg tror at han skal lave bare sjov til mig. Og så siger jeg, du ved det godt, men hvad mener du det? Så siger han, du skal skrive ned den telefonnummer, og du skal ringe til dem. Og så har jeg skrevet med telefonen, og jeg ringer til Strandlund og snakker med en. Så får jeg det jobsamtale. Hvad har jeg lavet, og hvornår jeg kommer til Danmark, og hvor kommer jeg fra, og sådan og sådan. Vi snakker så lidt. Og så bare pludselig de siger, at det er okay, Amina, vi skal ansætte dig. Så siger jeg, det vil jeg meget gerne have det. Og så når jeg kommer på arbejde, så det som regel, det skal jeg køre med 14 dage i en faste ansætter. Og så jeg har fyldt en ung pige 14 dage. Og så tænker jeg så mig selv, og så siger jeg, Amina, hvordan du skal klare sådan, og måske det kan du ikke. Og, altså, jeg er lige tvivl om det første uge, ikke? Og så det er den anden uge, så jeg bliver lidt. Og til sidst, efter 14 dage, så går jeg alene. Så det kan jeg godt sige, jeg godt klarer. Når du kommer det fremme landet, ikke? Og så det synes jeg, det er meget vigtigt, at du skal lære det sprog, fordi altså. De synes jeg, at det er forfærdeligt, når du skal hænge hele tiden med en, og det skal den er tolke for dig, og altså. Og så synes jeg, at det er meget, meget, meget vigtigt, og du klarer dig selv, og du skal sige det noget, og du forstår. 2 okay. Bananer, ja. Og 1 banan. Ja. Men det var godt. Ja. Jeg laver rigtig min lektion. Ja. Altså, det er lidt svært for mig, nogle ting, eller min udtaler. Så hun retter mig, når jeg siger det forkert. Og så det, når jeg siger det med indtal og flertal nogle gange, så hun retter jo meget. I måde, min søde. Tak for æblerne. Hvad har? Tak for æbler. Nu skuffer du mig. Nå, er det ikke sådan? Nej. Hvad så? Et æbler. Tak for æbler. Nej, du har fået et æble. Et æble? Ja. Jeg er meget rigtig, rigtig glad for dig. Hvis der er nogen, der retter mig, så siger det ikke sådan, det siger sådan. Godt. Tak, i lige måde. Hej, hej. Tak, i lige måde. Hej. Når jeg har været cirka omkring et år, jeg har været i Strandlund, og så en af mine kolleger, hun nede i kælderen i vaskeriet,
Hun anbefaler til mig, at jeg skal på skolen og tage med social sundhedshjælper. Og så tænker jeg mig selv, og så siger jeg, ved du hvad, Inger, jeg kan ikke klare. Jeg har, fordi jeg har ikke gået så rigtig godt og skriver på dansk også, og jeg kan ikke klare. Så siger hun, det kan du godt, Amina. Det er ikke så meget svært. Og så hun skubber, og så min gamle leder, tidligere leder, hun skubber begge to til mig, og til sidst siger hun, okay, det tager jeg næste år. Nej, det kan du nå i år også. Okay, og så det er derfor, jeg har fået med uddannelse, og jeg er meget, meget glad for det. Nej, det er fordi, det handler om også, hvad hedder den med lån, for eksempel. Den gang, det var, jeg er ufaglærer, og efter når jeg har fået uddannelse, det er forskelligt 1000 kroner, min lån. Og så hvert år, de skal få og stige, når du har uddannelse. Så det synes jeg da også, det er dejligt. Når vi er muslimer, så selvom jeg bare arbejder, så jeg beder om 2 gange om dagen. Og så det er min leder og min østechef, de søder og giver en lille rum til mig. Allahu Akbar. Så mange nu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Det er ikke kun min egne, men det er roligt, og der er ikke nogen andre mennesker, og når jeg har været heroppe, der var jeg fred og ro. Som det passer også, det er mit arbejde, for eksempel, vi skal holde frokost. Og så efter frokost, når vi er færdige vores frokost, så jeg gik min rum og bier. Så det er også det, jeg skal passe også i mit job, så fordi de giver det 10 minutter, for de tager kun 10 minutter, så de giver det. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hvor er bejlen? Det her. Ja. Han er helt lamme. Og så nogle gange, jeg skal give bad til ham. Nogle gange, når jeg kommer ham, og så skal jeg vaske neden, og skal give tøj på. Så skal jeg lave morgenmad til ham, og skal lave til snitter, og ride seng. Og tomme hans kolber. Det er fint. Ja. Ellers det går det godt, Erik. Ja, det synes jeg. Ja. Det går så godt, som det kan gå under de omstændigheder. Ja, det var godt. Ja. Den gamle mand, han lå i seng, og han kan ikke nogen gå nogen selv. Store sild. Okay. Det var flækket. Det var godt. Og så han skal bruge for det din kraft, ikke? Så derfor, så jeg skal give det min kraft, og dem, der har brug for mig, selvfølgelig, jeg skal hjælpe dem. Det er mange ting på en gang, og man skal have, jeg skal have det inde i hovedet, fordi jeg må indrømme, at jeg kan ikke skrive med venstre hånd. Nej. Så jeg har vasket neden med manden, og så. Ikke lige nu. Og så hvis du hjælper dem, der kan ikke nogen kan selv, så det betyder ikke noget. Ja. Så sover du lidt. Ja. Og vores religion, der er det hjælpesom. Også går sang til. En middagslur, ja. For der har været mig til morgen. Det hjælper de andre mennesker, det lader hjælpe hinanden. Sådan er vores, min religion. Ja, tak for nu, Erik. Ja, selv tak, Amina. Og vi ses en anden gang. Ja, det kan vi. Ja. Det kan vi næsten ikke undgå. Nej. Min første klient, det var så, på støjt. De er glade for mig. Når jeg siger, at jeg er fri i morgen, eller jeg er på ferie, så siger jeg, men det betyder jo også meget, ikke? Goddag, Inger Magnusson. Jeg føler ligesom, jeg er fri. Altså, når jeg skal på arbejde, så der er ikke nogen, der siger, at du må ikke gå der, og du må ikke gå der. Så det er mig, der bestemmer. Fordi jeg arbejder og tjener mine egne penge. Og så synes jeg, at det er så dejligt. Ja, ha' det rigtig godt. Skal jeg tage din roulette ind? Nej, du kører. Så nu, det siger jeg, hold dig op. Jeg kan aldrig skifte mit job. Det tænker jeg ikke. Det var så dejligt.